Ja, i dag går vi i gang med en prædikenserie. Det betyder ikke, at vi de næste søndage skal ind omkring det her tema, men det betyder, at vi har 6 søndage i løbet af det næste år, hvor vi vil på en særlig måde sætte fokus på det her overordnede tema, Luthers guld. Jeg er sådan en person, som godt kan lide at søge inspiration forskellige steder fra. Der er også en stor del af kirken, som ikke er luthersk. Jeg tror faktisk også, vi kan godt hente inspiration fra noget af det. Det betyder ikke, at vi skal bøje os for alt det, som de andre siger. Det betyder heller ikke, at alt det, de andre står for, er sundt. Men nogle gange tror jeg måske, at nogen har fat i noget. At for eksempel nogle af de ting, som man foretager sig i det katolske klostre. Man har sådan faste tidspunkter, hvor man beder, og så har man stilletid, trækker sig tilbage i en uge eller sådan noget. Det tror jeg virkelig, vi kan lære noget af, altså den der tradition. Eller fra den mere karismatiske del af verden, hvor man har stor fokus på forskellige nådegaver, åben for spontane indskydelser osv. Der er masser af godt at hente, og virkelig noget at lade sig inspirere af, tror jeg. Selvfølgelig kun det er det, som stemmer overens med Bibelen. Men så tror jeg også, at vi i den lutherske del af kirken også har en fantastisk rigdom gemt. Vi har en skat. Vi har noget guld, som vi nogle gange skal grave frem for lige at huske, hvor fedt det er, det vi egentlig selv bygger på. Så det er det, som vi skal prøve at gøre ved de her 6 gudstjenester. Hvad er det, som er bare super mega fedt ved at være luthersk? Og det vi på en særlig måde skal se på i dag, det er det lutherske bibelsyn. Skriften alene. Lad os lige bede. Far i himlen, tak fordi, at vi kan mødes om dit ord, og vi kan dykke ned i dit ord, og vi har tilladelse. I bor i et land, hvor der er tilladt at snakke om dit ord og tro på det, der står der. Hjælp os altid til at holde fast ved det, så vi giver dig lov til at tale ind i vores liv. I dit navn, Jesus. Amen. Før vi går i gang med selve temaet, skal vi faktisk gå ret langt tilbage i tiden. Vi skal helt tilbage til begyndelsen. Dengang Gud skabte verden. Hvordan var det, han beskrev det? Dengang Gud skabte verden, og han så på det, og han så, at det var godt. Ikke også? Det var sådan, Gud så skaberværket. Han så, at det var godt. Det var sådan, det blev beskrevet. Hvor er det fantastisk, det her? Se vandet, se bjergene, se luften, se dyrene, se menneskene. Åh, hvor er det fantastisk godt. Og noget af det gode med i begyndelsen, det var, at hver aften, jeg har lidt forstanden, hvis I ikke har lagt mærke til det. Hver aften, så kommer Gud simpelthen på sine 2 ben, eller hvordan han ser ud. Jeg ved ikke, hvordan Gud far ser ud, men han kommer i hvert fald, og så går han simpelthen en tur sammen med Adam og Eva. De første mennesker, sådan helt fysisk er han i deres nærvær. Og der går de og snakker om dagen. Nå Adam, hvad så? Hvad lavede du i formiddags? Og Eva, var det hyggeligt, da du var omme bag æbletræerne? Altså en helt almindelig jordnær snak havde de der, hvor de bare vendte dagen og hyggede sig sammen. Sådan var det i paradiset, hvor alt var godt. Mennesker og Gud levede i fuldstændig tæt, fantastisk relation til hinanden. Og så kom synden. Satan kom med sine forførelser, sine fristelser, og han hviskede de her forfærdelige ord ind i deres ører. Ah, mon Gud har sagt det. Jeg er sikker på, at det var sådan, det skulle forstås. Ah, jeg synes, I skulle prøve. Og så lokker han dem ligesom til at vende Gud i ryggen og gøre et oprør mod Gud. Og hvad sker der? Relationen mellem Gud og mennesker bliver revet i stykker. Og Gud kan ikke længere gå tur i haven med sine yndlingsskabninger. De er adskilte. Hvorfor? Nogen siger, det er fordi Gud kan ikke tåle synd. Det er noget forfærdeligt for os. Selvfølgelig kan Gud tåle synd. Og ham, der har skabt alt, skulle han være bange for en lille smule synd? Selvfølgelig kan han tåle det. Problemet er den anden vej. Synderen kan ikke tåle Gud. Det svarer lidt til, at man tager sådan en lille bitte isterning ud af fryseren. Og så tænker man, den her isterning, jeg tror simpelthen, der var den her det allerbedste, det er, hvis vi smider den ind i solens kerne. Ikke også? Hvad sker der med den her isterning? Ja, der sker i hvert fald ikke særlig meget ved solen, vel? Altså, er vi nogen som helst, der kunne være bange for, at den kunne gå ud?
Nej, vel? Men isterningen til den gengæld, den opløses og forsvinder. Den kan ikke klare det. Se, sådan er det med synderen i forhold til Gud. Efter syndefaldet. Vi kan ikke klare at være i Guds nærhed. Synden adskiller os fra ham. Og hvis vi nærmer os Gud med vores synd, så vil vi gå en evighed i møde, hvor vi vil leve i evig smerte og fortabelse borte fra Gud. Vi kan ikke tåle det. Det betyder evig død. Det var den situation, som skete, da Adam og Eva faldt i synd og drog os med sig i syndefaldet. Men Gud var ikke tilfreds. Gud elsker os. Altså han virkelig elsker os. Hver eneste af os. Ikke bare sådan teoretisk, som en Gud nu skal. Gud kan virkelig godt lide dig. Gud synes, du er virkelig skøn og fantastisk. Og han vil gøre alt for at være sammen med dig. Og også med Adam og Eva. Og derfor så pinede det ham og nagede ham, at synden var kommet ind i verden og skabt den her splittelse. Og derfor udtænkte han en plan. En dag ville han sende sin egen søn ind i verden, som skulle bære vores synd, sone straffen, sone vreden, sådan at skylden blev fjernet fra os, så vi igen kunne vandre sammen med Gud i haven og leve fuldkomne sammen med ham. Men ikke nok med, at han lavede en plan for det. Han lavede også en plan for, hvordan kan mig og mennesker så være sammen i tiden imellem syndefaldet og genoprettelsen. Hvordan kan vi gøre i de her årtusinder, inden Jesus kommer igen og genopretter alt? For det Gud var ikke tilfreds med, at bare en gang vi skal være sammen. Han ønsker også at være sammen med os nu. Hvordan kan vi gøre det, uden at menneskerne går i stykker? Og så beslutter han sig for at udvælge nogle bestemte mennesker. På gammeltestamentets tid kaldes de profeter. Profet betyder talerør, eller en, der taler på vegne af nogen anden. Han udvælger nogle profeter, og nogle af dem får bemyndigelse til at skrive ordene ned. Og det er det, vi i dag kalder det gamle testamente. Det er det profetiske vidnesbyrd. På det nye testamente opererer man også med begrebet profeter, men det er et andet begreb, vi bruger, når vi snakker om dem, som har mandat til at skrive det bibelske budskab. På det nye testamentets tid kaldes de apostle. Apostle betyder en udsending. Vi kender godt begrebet med at have udsendinge. Danmarks Radio har udsendinge i Mellemøsten og i Amerika og så videre, ikke også? Udsendinge. Nogen, som er på vegne af nogle andre. Apostle, altså sådan en udsending, som vi kender til fra Bibelen, det er mere end bare nogen, der er sendt af nogle bestemte. Det er nogen, der er sendt af nogle bestemte og har mandat til at tale, som om det er dem, som har sendt dem. Altså deres ord svarer til ordene hos dem, der har sendt den. Det vil sige, når en apostel, som er udsendt af Jesus, taler, så er det Jesu egne ord, der kommer ud af munden på vedkommende. Det vil sige, Gud sender nogle profeter og apostle til at samle den her fantastiske bog, for at Gud kan vandre med os i haven. Så det her ord, Bibelen, det er Guds måde ligesom at være sammen med os i dag, når vi nu ikke kan nærme os ham. Så er han her med sit ord, helt tæt på, og vi kan lære ham at kende igennem det her ord. Derfor er det, at vi skal have fokus på det her tema i dag. Og der er to spørgsmål, jeg har lyst til, på en eller anden måde skal rumstere i vores hoveder igennem prædiken, og måske bagefter som refleksion. Det ene spørgsmål, det er... Hvorfor bruge tid på Bibelen? Hvorfor bruge tid på Bibelen? Og det andet, hvilken autoritet har Bibelen i vores liv? Hvorfor bruge tid på Bibelen? Og hvilken autoritet
har Bibelen? Det er de to spørgsmål, jeg har lyst til at komme ind omkring. Vi skal nu læse den tekst, som vi vil læse her i forbindelse med prædiken, fra 2. Timotheus brev, kapitel 3, vers 14-17. 2. Timotheus 3, 14-17. Og det er en apostel, der skriver til en præst. Men du, bliv ved det, du har lært og er blevet overbevist om. Du kender dem, du har lært deraf, og fra barnsben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Et hvert skrift er indblæst af Gud og nyttet til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse i retfærdighed, så at det menneske, som hører Gud til, kan blive fuldvoksent, udrustet til al god gerning. Far i himlen, tak for det her fantastiske budskab. Bed om, at det må synge ned i vores sind, i vores hjerter og i vores hænder, så når vi lærer bedre at forstå dig, så vi lærer, at hvordan du elsker os, og lærer dit sind præge os, og så vi lærer at handle på det, vi hører. I dit navn, Jesus. Amen. Rundt omkring i verden er der mange, der kalder sig kristne. Og nogle af dem, som kalder sig kristne, eller alle dem, som kalder sig kristne, har på en eller anden måde et forhold til Bibelen. Der er forskellige bibelsyn. Nogle af de bibelsyn er sådan, hvad skal man sige, forholdsvis kritiske og liberale. De siger, at Bibelen er mest af alt en samling menneskeord, som på en eller anden måde er en historie om en forestilling om, hvordan Gud er. Men så er der også en hel del kristne, som har et udgangspunkt, der siger, nej, Bibelen er Guds sande ord til os i dag. Det er Guds tale til os. Og tre af de her bibelsyn har jeg lyst til lige at se en lille smule om, for jeg tror faktisk, at det er de bibelsyn, der også kan præge os og udfordre os. Det første af dem, så må vi gerne få det første slide på. Det første af de her bibelsyn, det er det katolske bibelsyn. Det er ikke ensbetydende med, at det kun er den romersk-katolske kirke, man har det her bibelsyn, men det er dem, som er, ligesom er, det er derfra, vi kender det bedst. Og det er sådan et bibelsyn, som handler om, at vi på den ene side har traditionen, det vil sige kirkens overlevering, kirkehistorien og vigtigst af alt, præsteskabet. I den katolske kirke har man en gejstlighed, som er på en eller anden måde lidt over andre kristne mennesker, fordi de har en særlig tjeneste. Så gejstligheden, som i er ledt af biskopperne og paven, har mandat til at bestemme, hvad traditionen ligesom dikterer. Og så ved siden af traditionen, ikke under traditionen, ved siden af, nej, ikke over traditionen skyld, men ved siden af traditionen, har man Bibelen som den anden åbenbaringskilde. Og så har man yderligere det syn på Bibelen, at ja, den er Guds klare ord, nej undskyld, den er Guds ord, men den er ikke klar. Den er ikke sådan umiddelbart tilgængelig, og derfor har den behov for, at der er nogen, der udlægger den, for at vi forstår den. Og det betyder, at traditionen på en eller anden måde kommer til at stå over Bibelen. Og man siger også, at Bibelen kommer jo efter traditionen. Først kommer traditionen, først kommer overleveringen, og så kommer Bibelen. Og derfor er det, at det i sidste ende er op til paven og paverne og gejstligheden at bestemme, definere, hvad Bibelens budskab er. Man har et princip, som hedder ex cathedra, det betyder fra talerstolen. Det er sådan et læreudgangspunkt, som går ud fra, at når paven taler ex cathedra fra talerstolen, så er hans ord Guds ord. Og der kan han beslutte, ligesom hvad Bibelen siger. Så det er det ene bibelsyn. Og det er selvfølgelig noget, vi hører om den katolske kirke, men også i den ortodokse kirke, der er det godt nok ikke paven, der har den fortolkningsret, men gejstligheden ellers. De har det i den koptiske kirke, men har det faktisk også i anglikanske kirker og i nogle lutherske kirker. Altså hvor det på en eller anden måde bliver til, at traditionen står over Bibelen, og så er Bibelen sådan en tjener for traditionen. Ja, det næste bibelsyn. Det er det, vi kunne kalde det fundamentalistiske bibelsyn. De der streger, som står her, de er minuser, bare så jeg ved det. Og ikke punktopstilling. Det fundamentalistiske bibelsyn
som siger, jo, vi har Bibelen, og det er kun Bibelen. Det er kun Bibelen, som gælder. Det er kun Bibelens ord, vi tager for gode varer, og det er fuldstændig uafhængigt af alt andet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad historien siger. Det er ligegyldigt, hvilken kultur det er skrevet ind i. Det er fuldstændig underordnet, hvad sprog det er skrevet på. Og traditionen har absolut nada at sige. Det, som betyder noget, det er Bibelen. Og vi kan læse det lige her og lige nu. Fuldstændig uafhængigt af kontekst eller noget som helst. Og det betyder, at man står på med nogle ord i virkeligheden ind i ens egen kontekst. Og så kan man ligesom et eller andet sted, så vil man selvfølgelig ikke sige det, men så kan man ligesom lidt selv bestemme, hvad det skal betyde. Fordi det her og nu, det betyder noget. Og det vil sige, at der er nogle ord, som kommer i den grad til at stå over alt muligt andet, når man river ting ud af sin sammenhæng. Og i værste, det siger ikke, det altid sker, men i værste yderste konsekvens, så fører det til, at man danner sekter og skøre sekter og mærkelige manipulationer. Jeg skal komme efter dig. Det er selvfølgelig grelle eksempler. Og så har vi for det tredje det evangelikale bibelsyn. Det er den store anden af de tre store ordene bibelsyn, som tager Bibelen alvorligt. Det evangelikale bibelsyn, som også ligesom fundamentalist, og så skal jeg lige sige, ordet fundamentalist, det er sådan et ord, som er blevet brugt på mange forskellige måder. For nogle af os har det måske en positiv klang, så beklager jeg, at jeg bruger det, som jeg gør. Fordi jeg bruger det i sådan en negativ udgangspunkt, forstået som nogle fanatikere, som løsrører Bibelen fra sin kontekst. Det evangelikale bibelsyn handler om, at vi tror på, at Bibelen er Guds ord. Guds ord fuldt ud, men at den skal læses i en kontekst. Ud fra den historie, det er skrevet i. Ud fra den kultur, det er skrevet ind i. Ud i forhold til det sprog, det er skrevet på. Det betyder, at hvis vi for alvor skal kunne forstå, jo bedre for at kunne forstå den her bog, så bliver vi nødt til at se os ind i den historiske kontekst, den er skrevet i. Hvornår er den skrevet? Hvad skete der ellers på det tidspunkt? Hvad betyder det, når man på det tidspunkt taler om en hyrde, eller en konge, eller en kvinde, eller en mand? Og så videre. Og det samme med kulturen. Hvordan var kulturen? Når Jesus taler om 10 brudepiger, er det så 10 piger, der står med roser og smider efter sådan en brud, der slæber op ad kirkegulv? Nej, det er det jo ikke. Det er noget helt andet, der taler om. Ikke også? Vi skal sætte ind i kontekst, og ind i kontekst for at lære historien at kende, og lære konteksten at kende, lære sprogene at kende. Kan vi nærme os endnu tættere på Bibelens egentlige budskab. Det er sådan det evangelikale bibelsyn, og vi kan nok fornemme, at det er det, jeg hælder mest op ad af de her tre. Det lutherske bibelsyn, som vi egentlig skal være inde omkring i dag, er en del af det evangelikale bibelsyn. Men det går lidt videre og har nogle fantastiske tilføjelser til det evangelikale bibelsyn. Der er nogle andre protestanter, og måske også katolikker, som vil være enige i den lutherske tilgang. Men det er klassisk, i udgangspunktet er det i den lutherske kirke, at vi har de her fire principper, som ligesom definerer skriftsynet for os. Og det er de her principper. Bibelen taler sandt. Det er det første princip. Dermed, Bibelens tale er tilstrækkelig. Så taler Bibelen klart. Og den taler virkningsfuldt. Det er de ting, vi skal prøve at se på. Først, den taler sandt. Bibelen taler sandt. Det er et sandhedskriterie, ikke også? Jeg skriver lige nogle skriftsteder ned her, som vi skal vende tilbage til. Hvis I har Bibel med, må I gerne slå dem op. Første skriftsted er fra Johannes Evangeliet, kapitel 10, vers 35. Et andet bibelsted, vi skal se på, det er Matthæus 5, 18 og Galaterne 3, 16. Først Johannes 10:35. Det, som sker i den her kontekst, det er, at Jesus, han er i en diskussion med nogle af de religiøse ledere. Og i den her diskussion, så begynder de at anklage ham for blasfemi og Guds bespottelse. Og så lige mens de diskuterer, det handler slet ikke om bibelsyn eller noget som helst. For det er de faktisk forholdsvis enige omkring. Men så siger han noget, som afslører Jesu eget bibelsyn.
Der siger han sådan her i vers 35 i Johannes 10. Når loven kalder den Gud, og som Guds ord kommer til, og skriften kan ikke rokkes. Skriften kan ikke rokkes. Det, som står her i, kan ikke rokkes. Det er sandt. Lige meget, hvad alle andre siger, det, der står her i, er sandt. Matthæus 5:18, det er sådan en del af Jesu bjergprædiken. Der siger han sådan her. Sandelig siger jeg, før himmel og jord forgår, skal ikke det mindste bogstav, eller en eneste tøde, forgå af loven, for alt er sket. Der er ingenting, der skal ændres. Alt står fast. Det er sandt. Det er sandt. Og vi fornemmer det også på den måde, som Paulus for eksempel bruger det bibelske budskab. Prøv at høre, hvordan Paulus argumenterer, når han taler om overhovedet igen. Han taler overhovedet ikke om bibelsyn, men alligevel måden, han argumenterer for at afsløre hans bibelsyn. Galaterbrevet kapitel 3, vers 16. Det handler egentlig om, at han taler om lov og evangelium og forhold til Abraham. Men hvad Abraham angår, blev løfterne givet til ham og til hans afkom. Det hedder ikke, og til dine afkom i flertal, men i ental, og til dit afkom. Og det er Kristus. Prøv at høre, hvordan Paulus argumenterer. Ikke også? I en grammatisk detalje ser Paulus evangeliet. Hvordan kan han det? Fordi han tror, at alt, hvad der står i Bibelen, er sandt. Alt, hvad der står her, er urokkeligt. Alt, hvad der står her i, er sandheden. Og det vil sige, at når Moses har skrevet det der i ental, at Gud talte til Abraham i ental, så var det fordi, der var en pointe i, at det var ental. Og ikke fordi, at Moses havde lavet en stavefejl eller noget som helst. Det står fuldstændig urokkeligt fast. Det er sandt. Både Jesus og apostlene taler med udgangspunkt i netop sådan et syn, at Bibelens budskab er sandt. Dernæst, er Bibelens budskab tilstrækkeligt. Tilstrækkeligt. Vi får lidt enkelt skriftsted, som vi vender tilbage til. Apostlenes Gerninger 17:10. Bibelens budskab er tilstrækkeligt. Hvad betyder det? Det betyder, at i bund og grund har vi alt, vi har brug for i forhold til vores relation til Gud her i. Vi har ikke behov for mere. Vi har ikke behov for mere åbenbaring. Alt, hvad vi har brug for i forhold til at vide, hvordan vi skal leve som kristne, hvad vi skal tro på som kristne, har vi her i. Bibelens budskab er tilstrækkeligt. Det betyder ikke, at Gud ikke taler på andre måder. Jeg tror, at Gud kan tale til mennesker i drømme, i syner, i tunger, i profetier, i naturen. Gud kan tale til os på mange, mange forskellige slags måder, og han gør det. Men det, han siger her i, det er tilstrækkeligt for os. Vi har i bund og grund ikke brug for mere. Og det betyder, når vi hører nogen påstå at komme med et Guds budskab, om det er i drømme, eller i tungetale, eller i profeti, eller vidnesbyrd, eller hvad det er, når vi hører nogen sige, at nu har jeg et ord til jer fra Herren, så kan vi altid, og bør vi altid, bedømme det for det her ord, for det, der står her i, det er lidt strækkeligt. Og det betyder helt konkret. Hvis nu, at jeg kommer herop, og jeg er sådan forholdsvis, synes jeg selv, en vigtig autoritet, en stor mand med fint tøj, flot uddannelse og alle mulige ting. Hvis jeg kommer til jer, og så begynder jeg at fortælle jer, nu skal I høre, jeg oplevede, at Gud vækkede mig i nat, og så talte han til mig. Og han talte fuldstændig klart og tydeligt. Jeg kunne høre, det var Gud, for det var med himmelsk dialekt og alt muligt.
Det var virkelig Gud, der talte. Og Gud sagde til mig, at nu skal du sige til kirken ved Tangersø, at når gudstjenesten er forbi, så skal vi alle sammen tage elefanthuer på, og så skal vi ind til Silkeborg og røve en bank. Det har Gud sagt til mig. Se, hvis jeg kom og sagde det til jer, så kunne I med det samme sige, det der, det er simpelthen løgn. Fordi i Bibelen står der, du må ikke stjæle. Ikke også? Du må ikke stjæle. Det her, der står her i, det er tilstrækkeligt, og vi kan bruge det til at bedømme alt andet på. Og prøv at høre netop, hvordan Lukas roser en jødisk menighed for at gøre netop det. Apostlenes Gerninger 17, vers 10. Straks samme nat sendte brødrene Paulus og Silas til Berøa, og da de var ankommet, gik de hen i jødernes synagoge. Disse jøder var mere imødekommende end jøderne i Thessalonika. De modtog ordet med megen velvilje og granskede dagligt skrifterne for at se, om det forholdt sig sådan. Ikke også? En ting er, at de hører budskabet og er glade for det, men de prøver det også på skriften. Hvorfor? Fordi her har vi i hvert fald det tilstrækkelige budskab. Så Guds ord, Bibelen, er tilstrækkelig. Og det var egentlig også det, som Paulus mindede Timotheus om i den her tekst, vi læste, da vi rejste os op. Det tredje punkt, det tredje princip, det er, at Bibelens budskab er et klart budskab. Se, her adskiller det lutherske bibelsyn sig allermest fra for eksempel det katolske bibelsyn. Katolikkerne, som netop siger, at Bibelen er ikke klart. Vi har brug for en gejstlighed og en pave, der på en eller anden måde kan fortælle os, hvordan det bibelske budskab skal forstås. Nej, siger de lutherske. Bibelens ord er klart nok i sig selv. Vi har ikke brug for andre autoriteter, der skal fortælle os, hvad Bibelen siger. Det betyder ikke, at det er forkert med nogen, der forkynder Guds ord. Det er godt, og det er bibelsk korrekt at gøre det. Men budskabet her i, det er klart nok i sig selv. Der er steder i Bibelen, som kan være uklare. Yes, det er rigtigt. Men det er ikke ens betydet med, at det bibelske budskab er uklart. Det, du har brug for at høre om, hvordan du skal leve dit liv, er det dunkelt? Er det svært at forstå, når der står, at du må ikke have andre guder end mig? Jeg ved godt, det er svært at forstå for kødet, men sådan at fatte, det er ikke svært, vel? Eller du må ikke stjæle. Det er jo heller ikke svært og utilgængeligt, vel? Du må ikke bryde et ægteskab. Det er ret indlysende, er det ikke det? Du skal elske din næste. Det er hårdt, det er svært, men det er forholdsvis nemt at forstå. Du skal elske Herren Gud af hele dit hjerte, hele din sjæl, hele dit sind, hele din styrke. Igen, det er svært for kødet og svært at leve op til, men det er ikke særlig svært at forstå. Den eneste måde til, du kan blive frelst, det er ved tro på Jesus, og det Jesus har gjort for dig. Er det svært at fatte? Ja, det er svært at gribe til sig, men selve forståelsen af det, det er jo ikke svært. Se, skriften er klar. Og når der er steder i Bibelen, som er uklare, så lad os bruge det klare steder til at oplyse de andre med. I forhold til to skriftsteder her også, omkring skriftens klarhed. Og bare for at drille lidt, så er det nogle ret uklare steder. 2. Peters brev. Jeg tegner lidt. Hvad laver du? 2. Peter 1, 20-21. Og 1. Korintherbrev 2, 12-13. Vi tager det derfra. Peters brev først. 2. Peters brev 1. Der står sådan her. Men først skal jeg gøre klart, at ingen selvbestaltet kan tyde nogen profeti i skriften. For ingen profeti har nogensinde lydt i kraft af et menneskes vilje, men drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud. Sagt på en anden måde. I kan ikke bare selv bestemme, hvad Bibelen siger. Det er Helligånden, der har drevet menneskerne til at sige det, som du skal sagt. Hvordan kan vi så fatte, hvad den siger? Ved at bruge Helligånden som tolkningsnøgle.
Og hvor er det Helligånden taler til os? Jep, det er rigtigt. Her i. Så hvis vi skal lære at forstå Bibelen, bliver vi nødt til at læse den i den bibelske kontekst. Se den som helhed. Hvad er hele den bibelske vidensbyrd? Og når vi fatter det hele bibelske vidensbyrd, kan vi bruge det til at forstå de andre steder. Lad de klare steder opløse de uklare steder. Og så 1. Korinterbrev 2, 1. 1. Korinterbrev, undskyld, 1. Korinterbrev kapitel 2, vers 12 og 13. Vi har ikke fået verdensånd, men ånden fra Gud, for at vi skal vide, hvad Gud i sin nåde har givet os. Og om dette taler vi ikke med ord, som menneskelig visdom har lært os, men med ord, som ånden har lært os. Og det er Paulus, der taler, ikke også? Yes. Det var det tredje punkt. Den taler klart. Endelig, så taler den virkningsfuldt. Bibelen taler virkningsfuldt. Og det her er faktisk det punkt, måske lige ud over det med, at den taler klart, så er det her noget, som i den grad er kommet til at kendetegne det lutherske bibelsyn. Det betyder ikke, at der ikke er andre, der bekender sig til det samme, men det er noget særligt kendetegnende ved det lutherske. Virkningsfuldt. En anden måde at sige, at Bibelens tale er virkningsfuld, det er at sige, at Guds ord er levende. At Guds ord er levende. Det gør sin gerning. Det arbejder i sig selv. Det er ikke brug for vores hjælp. Ordet er virkningsfuldt og levende i sig selv. Vi får to skriftsteder igen. Esajas 55, elve. Esajas 55:11. Guds ord er virknings. Guds ord vender aldrig virkningsløst tilbage. Man gør sin gerning. Ikke forstå det ikke helt over, at sådan det står. Hvis nogen har slået op, Maria, har du det der, Lars? Vil du lige læse det? Ja, lige præcis, ikke også? Det var også i gamle oversættelse, var det der, som stod, Guds ord vender ikke tomt tilbage, ikke også? Men altså, det er virkningsfuldt, det gør sin gerning. Og så får I i stedet for nysgivende Romerne 10, 17. Troen kommer altså det, der høres, og det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Ordet har simpelthen kraft, Kristi ord, Guds ord har kraft til at skabe troen i os. Ordet er virkningsfuldt og levende. Ordet er virkningsfuldt og levende. Prøv at høre, hvordan en af de første menigheder netop tog imod Guds ord. Hvorfor er det, vi skal bruge tid på Bibelen? Thessalonikermenigheden, de har et fantastisk godt svar. Første Thessalonikerbrev. Kapitel 2, vers 13. Og det er Paulus, der taler sådan om menigheden i Thessalonika. Derfor takker vi også Gud uophørligt, for da I modtog Guds ord, som I hørte af os, tog I ikke imod det som menneskeord, men som det, de i sandhed er, Guds ord. Og det virker i jer, som tror. Prøv at læse det en gang til. For I tog ikke imod det som menneskeord, men som det, det i sandhed er. Guds ord, og det virker i jer, som tror. Bibelen er Guds ord. Det taler sandt, tilstrækkeligt, klart og virkningsfuldt. Hvorfor er det, vi skal bruge tid på Bibelen? Derfor. Ikke også? Det er derfor, Gud vandrer i haven sammen med os. Det er der, hvor han søger det helt tætte fællesskab med os. Det er der, hvor han visker i vores ører, så vi ikke behøver at lytte til slangens visken. Det er der, hvor han taler sit klare ord til os. Hvordan kan vi så bruge tid på Bibelen? Men der tror jeg, vi er forskellige. Jeg har personligt sådan en vane med, at jeg læser minimum et kapitel i Bibelen om dagen. Der sker ofte, at jeg læser mere, og enkelte dage sker det også, at jeg kommer til at skippe den dag,
fordi jeg er for træt eller et eller andet. Men sådan alt i alt, så læser jeg minimum et kapitel i Bibelen om dagen. Og det har jeg gjort lige siden den dag, jeg blev frelst. Og hvorfor gør jeg det? Fordi jeg tror virkelig, at Gud taler til mig i Bibelen. Og jeg oplever det sådan, det er der, han vandrer sammen med mig i haven. Taler ind i mit liv, og ordet gør noget ved mig. Også de gange, hvor jeg ikke umiddelbart tænker, at jeg sådan forståelsesmæssigt fik noget ud af det. Men der har jeg samvær med Gud, og vi er sammen, han taler ind i mit liv, og han påvirker mig. Det kan godt være, at for dig, der tænker du, et kapitel? Come on, Jon. Så lidt gider jeg altså ikke læse. Jeg skal i hvert fald læse en bog om dagen i Bibelen. Det er fint. Hvis det er det, du gerne vil, så skal du selvfølgelig have lov til det. Der er også andre af jer, der tænker, at de er lidt uoverskuelige med kapitel, fordi det er så mætte det, der står der. Så læs et vers. Bare brug tid på Guds ord. Lad ordet massere sig ned i dit sind og i dit hjerte og dine hænder, så det gør sin gerning, får lov til at gøre sin gerning i dig. Du kan også gøre det ved at bruge bibellæsplan. Det kan være nogen af jer gør i forvejen. Enten sådan en afkrydsningsplan, hvor man læser et bestemt stykke om dagen, eller med det fra bibellæseringen, hvor man får sådan en kort forklaring til stykkerne. I forhold til konfirmanderne, der lærer den faktisk nogle vers udenad, som de skal kunne, og så håber jeg også, det er noget, de kan leve på resten af deres liv. Nu har der nogle ord i hvert fald, så de kan udenad. Det kan vi vende tilbage til hele livet igen. Selvfølgelig er det også vigtigt at bruge tid på netop det bibelske ord i jeres familie, i jeres ægteskaber. Læser i børnebiblen, så det bibelske historier kommer frem. Brug ord og tid på bibellæsning og bibelstudie i bibelstudiegrupperne, i missionshuset og i kirken selvfølgelig, osv. Netop så det bibelske budskab kan få lov til igen og igen at synke ned i os, så vi får lov til at opleve, hvordan Gud vandrer med os i haven. Hvilken autoritet giver vi så Bibelen i vores liv? Det er det store spørgsmål. For en ting er, at vi kan sige ja og amen til de her ting. Jeps, Bibelen er sand, tilstrækkelig, klar og virkningsfuld. Det der vil jeg gerne skrive under på. Spørgsmålet er, hvad vil du så give den lov til at tage ind i dit liv? Hvis nu Bibelen rent faktisk afslører en synd i dit liv, hvordan vil du reagere på det? Eller hvis Bibelen fortæller dig, at den måde, du har indrettet dit liv på, det er nok ikke den fornuftigste måde. Bibelen minder dig måske om, at du skal give nogle flere penge til mission. Måske minder Bibelen dig om, at du skal prioritere anderledes i forhold til, hvordan du beder. Måske fortæller Bibelen dig om, at du bruger for meget tid på dit arbejde og skal skære ned og bruge mere tid på familien. Jeg ved ikke, hvad det kunne være. Det kunne være forskellige ting, ikke også? Spørgsmålet er, hvilken autoritet har Bibelens ord i dit liv? Hvordan reagerer du på det? Personligt så bruger jeg tid på Bibelen og bibellæsning, for jeg tror virkelig, det er Guds ord, ikke menneskeord. Det er Guds ord. Og det er, hvor Gud og mig vandrer sammen. Derfor kan jeg ikke leve uden Bibelen. Læser i den. Og i udgangspunktet, og det siger jeg virkelig, i udgangspunktet, så har Bibelen også absolut autoritet i mit liv. Det betyder overhovedet ikke, at jeg lever fuldkomment. Fordi jeg falder og i synd og må så krybe til korset igen. Men i udgangspunktet, så forsøger jeg at leve på den måde, hvor jeg siger, tal Herre, dit tjener lytter. Jeg ønsker at bøje mig for dit ord. Jeg ønsker, at du skal få lov til at sidde på tronen i mit liv. Og jeg tror også, at det er sådan, Gud ønsker, vi skal leve. Bibelen er Guds ord til os. Hvordan bruger du tid på det, og hvilken autoritet har det i dit liv? Amen. Vi vil lige bed i kirkebønnen sammen nu. Og i løbet af kirkebønnen er der, bliver der også sådan en stille mulighed for at stille bøn. Der kan du lægge måske de ting frem, som du bliver mindet om i løbet af prædiken. Det kan også være nogle personer, du tænker på, som har brug for en særlig forbøn. Eller du selv har noget i dit liv, du har brug for at blive bedt for. Så brug tid på det også i stilletiden til kirkebønnen. En lille bitte reklame. Jeg har lavet et bibelstudiehæfte, som der er nogle flere af på Lovsens Forlag, som hedder Luthers Guld, som handler netop omkring de her lutherske temaer. Ikke nøjagtigt det samme, som jeg taler om, men nogle af de samme ting. Temaer, det kan jo eventuelt overveje, om I kunne bruge i bibelstudiegrupper eller noget i den stil. Ja. Lad os bede. Kære Gud og far, vi takker dig for vores menighed, og vi vil lægge vores menighed frem for dig. Vi beder dig på en særlig måde for os, som er her i menigheden,
medlemmerne og gæster, børn og voksne. Bed for Evangelisk Luthers netværk, som vi tilhører, for Nikolaj Vibe som vores åndelige vejleder. Bed for missionshuset her og alt det arbejde, der foregår her. Bed dig om, at du vil lade os alle sammen, børn og voksne, vokse i tro og erkendelse og i kærlighed til dig og til hinanden. Giv os at se mere af din hellighed og nåde. Afslør os i vores vildfarelser og led os af rette veje for dit navns skyld. Vær os dom hos dem, der er i anfægtelser og prøvelser, og bevar os alle sammen livet igen og giv os at nå frelst hjemme i dit rige. Giv os kærlighed og frimodighed til at møde hinanden og et hvert menneske, vi møder i vores hverdag med ord fra dig. Vi beder dig om, at flere mennesker må lære dig at kende som herre og frelser, også her i vores lokalområde omkring Tangesø. Vi beder dig om, at du må være med menighedsrådet og hørt lærerrådet. Giv os kræfter og visdom og indsigt til at tjene efter din vilje. Bed for os, der forkynder dit ord i vores menighed. Lad dit ord lyse klart hos os, hver gang vi er sammen. Vi beder for vores fællesskab. Velsign fællesskabet og hjælp os til hver især at være til velsignelse for de andre. Vi beder for alle ægteskaberne. Særligt beder vi for ægteskaberne her i vores menighed. Herre, vær du nær ved de ufødte børn. Vi beder dig om, at du vil værne om dem. Vi beder for enhver kvinde, som bærer liv i sig. Vi beder for de svage og de udsatte i vores samfund. Vi beder for dem, der snart skal dø. Og for os selv, når vores sidste dag kommer, at vi må være i din hånd. Vær nær ved din kirke i Danmark. Bevar den på sandhedens grund, og lad den være lys og salt. Vi beder for din kirke ud over hele verden. Specielt beder vi for de mange, som forfølges på grund af dit navn. Du ser på en særlig måde, hvad der sker os nu nede i Syrien og Irak, men også i Nordkorea og andre steder, hvor de bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Vær også nær hos dem, som har forladt hus og hjem for at virke som missionærer. Giv dem, hvad de har brug for dag til dag. Vi beder og takker dig for hver eneste, som er i tjeneste for dig, og vi beder om, at vi selv må høre til blandt dem. Beder dig om, at du vil være med al offentlig myndighed og kongehuset. Velsign dem og udrust dem med indsigt og vilje til at følge dine anordninger og bud for et godt menneskeliv. Tak for din store kærlighed til os. Tak fordi vi får lov til at være her. Tak for det, du har givet os i dag. Tak for hinanden. Herre, vil du så høre det, som vi bringer frem for dig i stille bøn nu. Hør vores bøn, Gud. Lad os så rejse os og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.